Hvad så lige Gaming Ammunition? Ny er mig, Steffen, og velkommen tilbage til Assassin's Creed Unity. Og siden sidste video har jeg købt et nyt sværd. Nemlig et sværd til 125.000. Prøv lige at vise jer det. Gear loadout weapons, det er one-handed. Og det er lige her. Det koster 125.000. Så det er mange penge, men det går. Det gør det i hvert fald. Nu venter jeg bare på, at jeg kan opgradere det. Der mangler lige nogle creep points. Men det er sgu rart nok. Så har jeg også... Jeg ved ikke, om jeg har vist jer, at... Jeg har fået fat i den her. Det tror jeg, har vist jer. Skal lige se equipment. Det var der, det var. Og chest. Den her har fået opgraderet. Den her chest... code... var der mere? Nå ja, så har jeg købt en ny waste ting, så jeg kan have 8 medicin igen, hvilket er dejligt. Skal vi se? Yes, 8 medicin. Fantastisk. Vi skal i gang med næste mission. Åh, ned. Tak for det. Der står hun jo. The execution. Shaman is somewhere in the stands, watching the execution of Louis XVI. Vi prøver. Det bliver spændende, det her. Jeg har fundet ud af, at jeg faktisk er tæt på slutningen. Er du sikker, at Shaman vil være der? Ja, jeg er sikker. Then what are we waiting for? Let's split up. We'll cover more ground that way. Yes, you. Så vi skal finde ham i det der crowd. Tror jeg. Men som sagt, jeg har fundet ud af, at jeg er tæt på slutningen. Det er lidt noget lort. Det ønsker jeg ikke, men der er jo stadigvæk en masse sidemissioner. Fuck, der er mange mennesker. Mhm. Bring forth the condemned. Okay. Vi kan prøve at gå under jorden. Måske. Var det det, de mente med det? Der er fucking mange mennesker! Assassinate Jamon. Explore the area, create opportunities. God dang, der er mange mennesker! Okay, vi prøver at kigge lidt rundt. For satan! Det lagger sgu da helt vildt. Ej, ikke helt vildt. Lidt. Snipers killed. Lige prøve at kigge. Det var snipers. Fuck, man. Jeg kan ikke gå her. Okay, der er de der to. Der står der. Dem kan jeg godt... Nej. Nej, nej. Jeg er her ikke. Er det ham der, jeg skal slå ihjel, måske? Prøv at finde... Hvis jeg kan. Gå du væk. Alle de mennesker. Jeg prøver at finde et sted, hvor jeg kan gå under jorden. Det kan jeg lige herhenne. Fordi så tror jeg, jeg gør det. Var det ikke lige herhenne? Jeg kan gå under jorden. Der. Godt, så prøver vi at gå derhen. Der er kun 30 meter. Det burde vi kunne klare. Fucking mange mennesker, der var helt vildt. Kan jeg komme herned? Kan jeg komme herned? Kan jeg gå ned? Nej, ned! Tak. For dalen. Okay. Nu er vi lige under. Man kan vide med det der snipers killed. Hvad er det for nogle sniper, de snakker om? Er det bare almindelige soldater, eller sidder der nogen på tagene? Vi er lige under lige nu. Kan vi komme op andre steder? Altså det her, det er den anden ende. Det er jo ligesom ikke... Eller er det? Vi prøver at gå op. Måske ikke hele vejen op, men... Her. Prøv lige at kigge. Oh, lordy, lord, lordy, lord, lord, lord. Eagle vision.
Dang, der er mange enemies. Jeg prøver. Oh my god. Det er ikke lige, hvor godt det her det er. Åh, oh, shit, man. De er tæt på. Åh, oh, godt, jeg havde gemt mig. Det her, det går over min forstand. Nej, nej. Nej. Der. Vi gjorde det! What? Var det bare det? Hello, Arno. Monsieur Germain. Fitting you are here to witness the rebirth of the Templar Order. After all, you were there for its conception. Monsieur de la Serre. I tried to make him see. But the Order had become corrupt, touching at power and privilege for their own sake. But you could set it right. Is that it? All by killing the man in charge. Oh, de la Serre's death was only the first stage. This is the culmination. Så er altså det, jeg siger, mange, der er skyld i det hele. For det er altid været. Monsieur, je suis innocent de tout ce dont on m'inculpe. Je souhaite de mon sang puisse cimenter le bonheur des Français. Oh nej. Kings, it's merely a symbol. Symbol can inspire fear. And fear can inspire control. But men inevitably lose their fear of symbols, as you can see. This was the truth de Molay died for. The divine right of kings is nothing but the reflection of sunlight upon gold. Oh, det må være trolls. The crown and church are ground to dust. You control the gold will decide the future. Is it Vangé? Det var kongen. Det var det, vi tog til ham. I must take my leave. Good day to you. Kill him. Okay. Det her, det... Tak for hjælpen. Quite an entrance. What are you doing? Go after him! I'm not leaving you here to die. Okay, vi tager lige dem der først. Nej, det her, det er noget lort. Oh. Shit. Sådan. Beskyt Elise. Sådan. Og hvad nu? Efter hende. Follow Elise. Der kommer sikkert mange flere enemies. Nå ja, jeg har sgu da sådan noget boost på. Det er rigtigt. Fuck, hvor er jeg god til det her indtil videre. Du skal passe på, hvad jeg siger. Fucking battle. Dejligt, at vi har hjælper os. Nej! Hvad skete der? Tid fra for en tak. Ah, jeg havde ikke set, hun var løbet. Eller løbet. Fuck, man. Det havde jeg ikke lige lagt mærke til. En træls måde at desync på. Too far from target. Ja, ja. Yeah. Jeg har slet ikke set, at hun var løbet. Okay, det er bare her. Ej! Okay. Defend Elise. Men det gør jeg da. Hun er der. Hvordan? Der står stadigvæk defend. Oh shit! Jeg troede, jeg havde ham med det der slag. Okay. Hvad nu? Åh, oh, hun er løbet. Fuck. Heldigvis er jeg meget hurtigere end hende. Ej, det er dumt. Efter hende. Shit. Bare rolig. Jeg skal nok beskytte dig, Elise.
Shit. Shit, shit. Jeg bliver nødt til at holde øje med hendes prik. Sådan at hun ikke løber væk. Nej. Sådan der, nu løber hun igen. Kom nu. Hvorfor kan jeg ikke bruge min røgbommer? Det er fordi jeg er kendt på røgbommerne. Sådan der. Alright. Okay. Hvad er det, vi laver? He's gone. Damn it! Our one chance! It's not over. We'll find another lead. No, we won't. You think he'll be so careless now, knowing how close at heel we are? You were given a golden opportunity to end his life, and you refused to take it. To save Sorry. Your life? It isn't yours to save. What are you saying? I'm willing to risk everything to put Jama down. If you don't have the stomach for revenge, then I don't need your help. Elise. What? Elise! Slap af, Elise. Jamen, så klarer vi det. Nu skal vi så ned til det der council noget. Jeg tror lige, jeg tager nogle penge først. Yes. Har ventet i hele 15 minutter, eller en halv time, på alle de penge. Så nu går vi ned til council og hører, hvad det er, de har at sige. Nu er kongen jo dræbt. Halshugget. Lad os tage ned. There we go. Sådan. Interact. Jeg kunne også se, at jeg var blevet sådan en elite soldat, eller hvad der stod. Sådan en, altså jeg var blevet 5 diamantet, hvis man kan sige 5 diamantet. Kan man sige det på den måde? I hvert fald den højeste rang, tror jeg det er. Det kan I se deroppe i venstre hjørne. Der står Elite Soldier. Aha. Okay. Yes, what do you want from me? Ingenting åbenbart. Council debriefing. Yes. Lad os høre, hvad de har at sige til mig. Jeg fik ham jo ikke slået ihjel, ham der Jamon. Så Elise, hun er sur på mig. What the fuck? What does all this mean? What in God's name happened at the Place de la Révolution today? Germain was there, and I know what his plan is. You have to... You were told to leave that investigation to others. Yes, but listen! Yes, but listen? Is that the regard in which you hold the Brotherhood? I knew this would happen. I told Mirabeau that you were too obsessed with your personal vendettas. This is why I joined the Brotherhood. Yes, not because you shared our ideas or felt called to the service. For revenge. For redemption. Call it what you will. You've defied the orders of this council repeatedly, pursued targets without sanction, and flouted our creed at every step. Master Trenet. In light of these actions, I find I have no choice. No. But to call for a vote of expulsion. Jeg vil stadigvæk være med. Master Bellier. I den her kul. Agreed. What are you? Master Kemar. Agreed. Smider de mig ud? Arno Dorian. You are attainted. Your rank and title are stripped from you, and you are hereby exiled from the Brotherhood of Paris. No! You cannot be serious. Listen, I know what Germain is doing. I can stop him. The decision of this council is final. We give you leave to go. Dårligste julegave ever. Det var da trist. Det var sgu trist. Jeg har fået et trophy lige nu, der hedder Love and Duty. Haha. Love and Duty. Kærlighed og pligt. Vil jeg sige, det oversættes til. Nå, men så er vi sgu blevet smidt ud af dem. Eller af den kult. Sekt.
eller hvad man skal kalde det. Det var da trist. Men sådan er det. Åh, kom nu. Du kan da ikke love det i så lang tid. Eller måske er det bare mig, der er utålmodig igennem hele spillet. Som sagt, jeg tror snart, jeg er færdig med spillet. Hvilket er trist, men der er jo stadigvæk, der er jo stadigvæk en masse sidemissioner, som jeg kan gennemføre. Og så kan jeg jo også optage det. Versailles. Så er vi tilbage i det klunds der. Er han tømmer, mand? Det tror jeg. Damn. Og de er jo i Frankrig, så er det selvfølgelig rødvin. Where is it? Han har stadigvæk den der blade på. Brasserie Garceau. Was that last night? Du var stiv, Arno. Saving, loading, saving, loading igen. Hvad sagde jeg? 12 timer tidligere. Get the hell out of here! But I... Ouch! You've caused enough trouble for one night. Fine. I'll procure my wine in some other fashion. All right, mate. You unlocked a new memento. Whoa, vi skulle da... Skulle da pisse stiv? Steal some wine. Steal some wine, nå? Åh! Oh. Vi har svær. Fedt. Jeg kan ikke tage ham, kan jeg? Ja, det kunne jeg godt. På den der måde. Åh, han har ondt i hovedet. Han får ondt i hovedet, når jeg bruger Eagle Vision. Gør han ikke? Jo, han gør. Okay, hvad gør vi lige her? Ser ud som om der er en masse enemies. Og med en masse enemies, så mener jeg 4. No. Jo, det er en. Så må ikke vel. Fuck, man. Det er altså ikke sjovt, det her. Jeg vil gerne ud. No. No, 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 no. Shit. Så blev jeg opdaget. Det var noget lort, og jeg har ikke noget på mig. Skynd dig væk. Nej, ikke skyde mig. Hvor er det, vi skal hen? Ovenpå. No! Don't shoot me! Og jeg kan stadigvæk heal. Fedt. Nu går der bare 17.000 mennesker dernede. Det er så svært det her, når man er fuld. For helvede. Altså, jeg har stadigvæk mine ting, åbenbart. I hvert fald nogle af tingene. Phantom Blade. Okay. Så prøver vi. Åh, nej! Du skal dø! Du skal dø. Det gjorde han ikke. Sådan. Så er det ned, ned, tak. Nej, op, ind, ind, ind! Steal the wine. No, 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 no.
He's gaining. Got it. Shit. Jeg havde ikke regnet med, at de var heroppe. Dø mere. Dø mere. Dø mere. Nej. Nej. Sådan. Thank you for the music. Stupid animal. Utrolig, at man næsten dør, bare fordi man skal stjæle noget vin. Det var det. Mhm. Nå, det var fordi... Nå, ja, okay. Han tænkte jo tilbage på, hvor det i går. I was last night. Ja. Maybe I left it there. Hvad er det, du mangler? Arno, hvad er det, du mangler? Lad os prøve at gå derhen. Okay, nu har jeg kun 6. Medicin. Wow, det hele er bare fucking ødelagt, mand. Prøv at løbe derhen. Fuck yeah, man. Nu tror jeg lige, at jeg looter dem, bare lige for at se, om de har noget medicin. Altså ikke fordi, jeg tror nok, jeg skal kunne klare mig med 6. Jo, der var en til, nu har jeg 7. Aha. 7 har jeg. Fedt. Alright. Lad os se. Det hele er bare totalt smadret. Og og alt muligt. Nå, det var herhen. Godt. Vi går bare den her vej. Fuck, man. Hvad er der lige sket? Prøv lige at se. Fucking ødelagt det hele. Looks like someone got into a fight. Yep. Er det lige herinde?